Hej hej, det er Charlotte K. her. Det er jo sidste video herinde på Nitterlongen. Men husk, de andre videoer sammen med den her ligger jo hele tiden tilgængelige inde i den her Facebook-gruppe. Og ellers så har jeg samlet dem alle sammen i en playliste på YouTube. I dag der skal det handle om at få monteret vores strømpebukser. Vi skal have hæftet lidt ender, vi skal have syet elastikkanten ned. Og så har jeg jo et par bukser, hvor det var, at jeg ikke slog op med 8-talsopslag. Der skal have syet skridtet sammen. Hej Mette, velkommen til. Og så har jeg jo de lyserøde, hvor jeg skal have strammet lidt op i skridtet med 8-talsopslaget, hvor jeg har lavet det lidt løst for at vise, hvordan jeg strammer det op. Hej Kate og hej Anne. Så vil jeg også lige sige velkommen til de nye, der er kommet et par nye med i gruppen. Nu her lige på falderæbet, hvor vi er ved at være færdige. Så men gruppen den står åben til, ja, indtil der ikke er nogen, der gider at være der mere. Så man kan jo altid bare springe på og lave de her strømpebukser. Hej Pia og alle de andre, og Lisa og Mia. Jeg siger lige hej, klokken er jo ikke helt halv endnu. Og snupper en tår at drikke. Hvis der er nogen, der tænker, wow Charlotte, hvad er det for en fed sweater? Så kan jeg sige, at den kommer i uge 10 i hendes verden i tillægget. Så hej Charlotte, og Mette, og Mia. Så ja, den kan I godt glæde jer til. Den og et par andre opskrifter. Jeg har fået lov til at lave et helt hæfte, så jeg håber, det bliver en succes. Sådan, så jeg skal lave mere. Hej Nina, og Lene, og Elzebeth. Så og Pia, hun sad lige og tænkte, mega fede farver. Ja, ikke? Nu er de jo ikke super tydelige, men det er faktisk sådan lidt en regnbuesweater. Og jeg har taget en størrelse small på trods af, at jeg er large plus. Tak. Så ja, den har lidt løsere ærmer, men det er den størrelse, jeg har strikket den i. Og jeg tænkte lige, inden jeg giver den til min veninde, som der får den, så tænkte jeg, så kan jeg godt lige smutte i den i aften. Hej Addy, velkommen til. Nå, lad os komme til det. Lad os komme i gang. Vi har jo lidt, vi skal nå, og det første, jeg vil vise, jeg vender kameraet lige om lidt, og så er det faktisk stort set vendt hele tiden. Så ja, det første, vi skal, det er at sy skridtet sammen, der hvor der jeg har strikket Magic Loop to på en gang, og så har jeg ikke givet dig lige flytte rundt på det, så jeg har bare lavet, et almindeligt opslag i forlængelse af buksebenet. Det skal jo så sy sammen med maskestængen nu her. Der kunne jeg have været smart at have lavet sådan en midlertidig opslag, så jeg kunne ligesom trække tråden ud, og så sy sammen med åbne maskestænger, så ville det være helt usynligt. Men så smart var jeg ikke, da jeg gjorde det. Jeg tror måske, jeg sad i bilen og var passager. Så tænker man ikke så langt, det ved jeg ikke, om I kender. Så skal vi have foldet kanten ned, og jeg vil vise et trick til, hvordan den ligesom ikke bliver skæv. Og så skal vi have strammet det der 8-tals opslag. Det er de tre ting, vi kommer til her i aften, så jeg håber, I har lidt at strikke på, og et eller andet at drikke imens. Jeg er stadigvæk rimelig snottet, hvis I kan høre det, og jeg beklager, hvis jeg skal pusse næse undervejs. Jeg håber ikke, jeg skal. Det er jo alligevel en anelse grænseoverskridende, når det ligger på Facebook. Så, men jeg tager kameraet ned og vender, og så skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg skal være her. Så, super. Først så skal jeg sørge for, at ledningen den ikke er i vejen. Og drej lidt. Sådan der. Og skal vi sørge for, at den sidder rigtig fast. Det gør den. Så vender jeg lige. Og det jeg lige gør nu, det er lige, at jeg prøver at gøre lidt her med mit stativ. Sådan så det har lidt mere tyngde her foran, sådan så det ikke tipper, fordi det gjorde det, da jeg filmede tidligere i dag, så tippede det. Så ja, det vi skal til først, og jeg har jo alting lagt frem her, så noget af det skal jeg lige have væk, fordi det skal vi ikke bruge nu. Sådan der. Det vi skal til nu, det er at sy sammen her i skridtet. Nu skal jeg lige se. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få lidt mere lys på. Fordi det havde jeg jo ikke lige tænkt. Sådan der, at det er mørkt.
Nå. Jeg har ikke nogen garnender, der kommer nogen steder fra, så jeg er nødt til at sætte nyt garn til. Og I kan se, det ligner ligesom, at der er sådan en lang maske her, hvor der ikke foregår noget. Her, hvor der ligesom er blevet lukket af. Den her, der er lukket af, den hører i virkeligheden til denne her maske her. Og den næste maske her, den er jo så strikket, og det andet her omvendt herover hører også til noget. Så det jeg gør, det er faktisk, at jeg her bagfra lige stikker ind her, hvor jeg ligesom havde min aflukning, min længeaflukning. Sådan der. Hov. Og så skal jeg lade nok garn blive tilbage, så jeg kan hæfte. Jeg kunne godt have hæftet først, men jeg foretrækker faktisk at hæfte til sidst. Fordi så kan jeg lige trække den ud, hvis jeg ikke synes, det er godt nok. Og den her hisse her, den skal vi bruge lidt senere. Sådan der. Nå. Nu kommer mit strikkegarn jo herfra. Og så laver jeg lige sådan et lille maskestæng. Sådan så jeg kommer herover, eller det der ligner en maskestæng. Sådan så jeg kommer over her midt ud i den anden maske, der er herover. Sådan der. Så kan I godt se, så ligner det lidt det andet, der ligger her. Og så skal jeg, og jeg beklager jo altså, at det er lidt mørkt. Det er ulempen ved den her årstid her. Så skal jeg se her, når jeg lægger mit strik sammen. Jeg er hernede. Det andet strik, det kommer heroppe. Og jeg har den første maske, den kan I se, den hænger her og er lidt lang. Og den går over og går ind i denne her, der ikke er så lang. Og jeg vælger faktisk at gå over i denne her, der ikke er så lang. Sådan der. Og jeg går under hele masken. Og jeg syr fra venstre mod højre. Hvis du syr fra højre mod venstre, så er det præcis det samme, du gør. Sådan der. Så skal jeg herned og finde en hel maske. Og prøv at se, det har jeg jo lige her. Her der har jeg en hel maske, så strikker jeg ind under den. Det her det er bare helt almindelige maskestæng. Jeg syr ikke hele skridtet, men jeg syr lige lidt, så I kan se. Så går jeg herop. Og der, her der har jeg min næste hele maske. Og jeg syr så langt ud i kanten, jeg kan komme. Man kan godt være fristet til at gå op og så sy i det her. Men jeg går altså herned og syr i kanten hernede. Og nu skal jeg lige flytte min hånd, så du kan se. Jeg vil ønske, at jeg syede bedre med den anden hånd, og at lyset var bedre. Og det beklager jeg. Det er det eneste, jeg kan sige til det. Jeg kan ikke lave det om. Så går jeg herover igen og ser, hvor har jeg min næste hele maske. Dyp, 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 dyp. Hvis man kigger godt efter, så kan man se her, det er midt imellem to masker. Det her, det er en hel maske. Sådan der. Og igen, så langt ud som overhovedet muligt. Herop. Find markeren. Den ligger lige her. Og igen, så langt ud som muligt. Sådan der. Og nu kan jeg lige stramme lidt til. Sådan. Og så kan I se herover, hvor jeg havde den her lange maske. Det er faktisk den, der ligger her. Det er noget, jeg ikke har fået strammet godt nok, da jeg har sat benene sammen. Og det er jo noget. Det er en tilbagevendende problematik. Der er mange, der sidder med den også i 8-talsopslaget. Så det, jeg lige gør her, det er lige prøve at se, er der noget her, jeg kan stramme lidt, så jeg kan få det udjævnet en lille smule i det mindste. Kan få det trukket nogle steder hen, så det er, at det ligesom ikke skal ligge herovre og fylde det hele, men at det kan komme til at blive fordelt ud på et lidt større stykke. Sådan der. Og det er bare noget med at følge maskens retning. Og det, når man laver de her små reparationer, så bliver man meget, meget bedre til at se og genkende sin maskeretning. Og der kan man sådan sidde og trække i det og fifle med det i ret lang tid, indtil man er tilfreds. Så, men det her, det er jo så bare helt almindelig maskestæng. Dem viser jeg ikke flere af nu. Så hvis man gerne vil se en længere video med maskestæng, så efterfølgende her, så finder jeg lige en på YouTube, som jeg linker op her i beskrivelsen.
Så kommer vi herop til det her stykke, hvor vi har den foldede kant. Det er den næste, vi skal. Ligger lige min jål herop, så den ikke bliver væk. Og den skal vi jo have foldet ned. Og der kan jeg godt lide at have først sådan 4 markører her, som jeg åbner. Det kan være sikkerhedsnåle, det kan være alt muligt andet. Jeg har ret mange af dem her fra ret mange forskellige firmaer i ret mange forskellige farver. Og det jeg så skal sørge for nu, det er at få foldet min kant ned, sådan så den ikke, altså bare direkte lige ned her. Sådan der. Så sætter jeg bare lige en maskemarkør. Det var den ene fold her, hvor min tråd er. Ja, og jeg har lavet min tråd være så lang, at jeg faktisk måske kan sy hele vejen rundt med den. Nu får vi at se. Tror jeg. Sådan der. Ja, nu gik jeg bare om på bagsiden. Det jeg gør først, det er, at jeg ligesom fordeler livet her i 4 lige store dele. Det kan også være svært at få med, når bordet ikke er større. Jeg skal nok prøve at holde det her op, så I kan se for kommentarerne. Men det her, det er ikke, det er ikke en helt stor raketvidenskab, men det kan være sådan noget, der gør, at det kan blive ret galt, hvis man ikke får arbejdet lidt med det. Sådan der. Og jeg kunne sagtens have mange, mange flere markører liggende, men det gør jeg ikke, for jeg flytter faktisk mine markører efterhånden, som jeg får strikket. Det jeg gør nu, det er, at jeg har en sektion her, det kvarte af strømpebukserne, der er foldet ned. Der sørger jeg lige for lige at folde helt herned igen. Og så sætter jeg lige den. Jeg skal lige have åbnet. Det troede jeg kunne med tænderne. Den sidste markør her. Sådan der. Så er der ikke så langt imellem dem, kan I se. Og det er ret nemt at se, at her der er der ikke noget, der buler. Der er ikke noget, der er blevet trukket skævt. For det er faktisk det, der er rigtig vigtigt. Det er, at der ikke er noget, der buler, og ikke noget, der er blevet trukket skævt. Sådan der. Så kan jeg tråde min nål. Eller som min mormor sagde, træde. Hun trådte en nål. Jeg ved ikke, om det er korrekt at sige træde eller tråde. Er der nogen, der ved det? Hun var skrædder. Skal jeg skynde mig at sige. Så. Om hun har haft ret, det ved jeg ikke. Så hænger tråden jo lige her, hvor man har lukket af og flander lidt. Den kan jeg godt lide. Prøv lige at give den lidt lys her. Facebook er heller ikke helt lige så venlig. Sådan der, som så mange andre streamingtjenester. Jeg stikker lige ned her ovenfra af i min næste linkaflukning. For lige at få min tråd gemt lidt væk. Sådan der. Og nu skal jeg altså til at sy. Og det jeg gør, det er, at jeg holder den ned til kanten her. Og så ser jeg, nå, hvorhen møder den en maske, der peger opad. Og den her maske her, den peger jo opad. Sådan der. Så sætter jeg den bare lige til. Og så er det jo faktisk den maske, jeg skal følge hele vejen hen. Dem, der ligger her. Duk, duk, duk. Det her, det foretrækker jeg at lave i dagslys i nærheden af et vindue. Jeg foretrækker at lave det en dag, hvor solen skinner. Og jeg foretrækker i den grad ikke at sidde i skrædderstilling over i min sofa i halvmørk og se tv og gøre det her. For det bliver noget værre juks. Så hvis man havde forestillet sig, at man skulle sidde og gøre det her til aften, så siger jeg, lad være. Se, vi har masken her. Den næste maske, den ligger her. Og så ligger der en maske her igen. Jeg går nemlig, jeg springer 2 masker over, inden jeg går ned i den næste. Og det her, det hedder, da jeg gik på seminariet, heksesting. Og det ved jeg ikke, om man kalder det. Men sådan man bruger, når man lægger bukser op og sådan noget. Så stikker jeg under hele længeaflukningen herop. Sådan der. Og så havde jeg der, så tæller jeg 1, 2, 3 i den tredje her, fordi det er jo ikke meningen, at man skal sy helt vildt. Det er jo bare meningen, at den her kant her, den skal foldes ned. Så syr jeg igen her. Det her, det bliver ikke usynligt, skal jeg skynde mig at sige. Hvis man gerne vil have det usynligt, så skal man sy i alle masker. Men det er fint holdbart,
Og hvad hedder det? Jeg synes ikke, Leia hun hænger ikke i noget, fordi så snart der kommer en elastik i, så man sørger for at holde sådan lidt stramt her, så er det rigtig fint. Og så bliver det til gengæld ikke at se heromme på retsiden. Fordi man bare er nede med de her enkelte små dip her. Så ser jeg 1, 2, 3. Og så syr jeg bare op, lige der, hvor det passer. Sådan der. Og når jeg allerede nu er kommet forbi den her markør, så gør jeg det, at jeg flytter den. Rykker herhen. Herhen, der var der jo ikke så langt imellem, så der er det ikke nødvendigt med en markør, men så rykker jeg hen til den næste kvart del her. Og deler den op igen, så den vel i virkeligheden er delt op i. Hvis den var delt op hele vejen rundt, hvad er det så? 8. del, 16. del? Ja, det er aften. Det kan jeg slet ikke forholde mig til, uden at se det visuelt. Men sådan, så der hele tiden ikke er ret meget mere end 5 cm i forlængelse af dem. Og sådan her bliver det på retsiden. I kan se, det bliver faktisk rigtig pænt. Og er det ret eller vrangsiden, man skal se på? Det er retsiden, og jeg synes, det her det er det, der giver det pæneste udtryk på retsiden. Jeg kunne også have været inde og stikke op imellem min længeaflukning, men jeg synes bare, det er mere holdbart, hvis man går omkring hele længeaflukningen, i stedet for én maske. Det bliver lidt sårbart. Så. Og så syr jeg jo hele vejen rundt, sådan så jeg har sådan et stykke her, der står åben. Sådan så jeg kan sætte min elastik i. Og nu har jeg jo ikke min elastik klar, for jeg har faktisk aftalt med en veninde, at hun skal lige sy 3 knaphuller i min elastik. Tak, Elna. Elna siger, hvor er det fint. Hun skal sy 3 knaphuller i mit elastik, sådan så at jeg kan justere elastikbredden i et stykke tid. Fordi så er planen, når Leia hun ikke længere kan passe den i hernede, fordi enten fødderne bliver for små, eller den lige stumper lidt, så er min plan lige at sige snip, snip, klip. Og så give den en ribkant i en anden farve. Fordi at livet, det er ikke det, der rykker så vildt lige nu her. Sådan der. Nu skal jeg finde min nål. Det var det tip. Ej, og prøv at se her. Jeg har allerede fået slået en knude på den. Hvordan er det lykkes mig? Jeg sidder jo helt stille. Sådan. Dovens skræddersyr med lang tråd, og så kan jeg jo bare lære det. Så lægger jeg demme her væk, og så kommer de andre frem, der er lidt lysere og lidt mere tv-venlige. Sådan her. Og nu kan I se, hvorfor jeg måske ikke lige viste kanten på dem. Jeg er ikke noget med. Men jeg har jo lovet hernede at vise mit 8-talsopslag, plus det her hul herover, hvor tråden den hænger. Sådan der, hvordan jeg får lukket det. Og 8-talsopslaget, det har jeg jo også vist før. Se, herover, der sidder det indtaget og stramt nok. Og så er det herfra, det begynder at blive lidt løst, hvor jeg så bare lige hiver lidt i mine masker. Den er så i virkeligheden nemmere at stramme til den anden side. Sådan der. I kan se, det letteste det er faktisk at hive her stille og roligt i benene på masken. Sådan så man får det strammet til. Man skal også passe på, at man ikke strammer det for meget, sådan så masken den bliver mindre end de andre masker, fordi det bliver også ret meget at se. Nu skal jeg lige se, hvor bliver den her i. Den kommer der. Den kommer der. Sådan der. Igen, der handler det bare om at kigge rigtig godt og grundigt på dine masker. Se her. Den her, den kom ud her. Så kommer den op igen her. Næh, det gør den ikke. I kan se, jeg hiver her. Der sker ingenting. Hvad så, hvis jeg hiver herhen? Hvad sker der så? Så strammer jeg den lille der. Hvad så, hvis jeg hiver her? Altså, man bliver bare ved. Lidt stadigt med at hive nogle forskellige steder, fordi den her tråd her, den kommer jo et eller andet sted fra. Der var den. Og så bliver man bare ved, indtil man får trukket alt det her herover. Og jeg trækker ikke det hele herover nu, fordi så bliver videoen alt for lang. Til gengæld så viser jeg, hvordan at jeg hæfter denne her. Sådan så det hul der, det forsvinder. Og jeg, når jeg har min
hele min, hvad hedder det, ende her, trukket herhen, så kunne jeg med den her hæftning her lige have syet lidt ned i tråden. Der må jeg tilføje en anden tråd, eller travle min hæftning op. Se, den er heromme bagved. Og jeg lader bare lige min tråd komme ud her midt i en maske. Sådan der. Og så laver jeg bare noget, der minder om et maskesting her ved at gå ind og hente. Man kan næsten se, prøv at se her, masken den kører ligesom rundt i alt det der. Så jeg går bare lige her ind og henter. Fortsætter ud her. Og så kan jeg komme herop og lave mit maskesting lige om lidt. Men nu trækker jeg lige igennem her. Og så laver jeg et maskesting rundt om de to her. Så strammer jeg lidt til. Og den her, den hører til 8-talsopslaget, så den skal jeg ikke tænke på. Den bliver gemt senere. Det jeg så gør, det er, at jeg kom jo, den her tråd her, den kom ud her. Der går jeg lige ind her i en maske, for hvis jeg går ind her, så kommer der et hul igen. Så jeg går ind her og lægger mig ind i en maske. Sådan der. Bum. Så kan I se, så er hullet væk. Og hvis jeg nu lige fjerner den der tråd, så er det faktisk helt væk. Så hæfter du bare din ende. Jeg tror, jeg lader min ende stå, sådan så jeg kan få trukket det her hen og lige strammet til. Sådan der. Og jeg tror, det var ikke sidste video, men forrige video, at jeg viste, hvordan jeg strammede i en lidt længere sektion. Så det var sådan set det. Næsten. Vi mangler lige vores tær. Hvor mange har deres tråd hængende her udenpå? Stadigvæk. Ligesom mig. Jeg har ikke hæftet en eneste ende. Så det kunne man godt gøre undervejs. Det siger jeg altid i min video, at det er en god idé lige at hæfte ender undervejs. Så jeg skal lige have en hånd hernede i. Sådan der. Nu har jeg en hånd nede i min sok her. Og så kigger jeg. Jeg er glad for, at der er andre end mig. Her, hvor vil jeg gerne ligesom have min tråd ind. Henne. Den kommer ud her. Så jeg stikker den ind her under den næste maske. For at få den hæftet. Og så vender jeg vrangen ud. Sådan der. Og så ude i tæerne, der kan jeg godt lide bare at hæfte på diagonalen. For så laver man også lige en lille forstærkning samtidig med af sokken. Og det gør jeg altså bare lige ved at sy igennem sådan halvdelen af en maske, mens jeg kører ned her på diagonalen. Sådan der. Så kører jeg tilbage igen. På samme måde. Og så tilbage igen. Den her hæftning her, den er med til at ligesom forstærke bunden lidt, hvis det er ude i tæerne, man slider mest. Personligt selv, så slider jeg lige her på trædepuden, og jeg laver hul i alle mine sokker. På et eller andet tidspunkt, så er jeg nødt til at lap dem, og jo løsere de er strikket, jo lettere slider man hul på dem. Sådan er det. Det er reglen. Og jo mindre nylon der er i. Og i de her, der er det jo ren uld, der er ikke noget nylon. Til gengæld, så vil jeg gøre det. Nu viser jeg lige den anden fod. At hernede under, der vil jeg tage sådan noget naturgummi. Jeg vil ikke pensle dem, det kunne man godt gøre, så holder de rigtig godt. Men det gør jeg ikke. Men jeg har tænkt mig lige at bare tage en finger, og så lige køre et tyndt lag ud på dem her. Fordi hvis man sådan pensler med et stort tyk pensel, det bliver sådan et tyk lag, så synes jeg, at det bliver sådan lidt regnhat-agtigt. Men det kunne være meget godt, hvis man nu løber rigtig meget rundt på nogle glatte gulve. Men nu er de her ude til dagplejen, der er tæppe på, så tror jeg ikke, det er så lækkert. Så ja, dem hun skal have på herhjemme, der vi har fliser, der vil jeg give dem et ordentligt tyk lag af det der naturgummi. Bare under fodsålen, så minder det sådan en lille smule om de der gamle dage, hvad hedder det,
sutsko, strømpebukser, man fik. Elna, du spørger, om det holder i vask endehæftningen. Her, jeg hæftede 1, 2, 3, 4 buer. Jeg vil måske lige hæfte en femte bue, men ja, det holder fint. Så det ryger ingen steder, det her. Det, du kan næsten se det her, fordi ligegyldigt hvor meget jeg hiver i det her, så sker der ikke rigtig noget. Så, ja. Nu vil jeg lige vende kameraet her. Når naturgummiet, ved du hvad? Der må jeg, have dig svar skyldig. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Jeg ved, at Sanne, der havde rasmillegarn i gamle dage, hun har brugt det på sutsko til hendes barnebarn og var meget glad for det. Men om de nogensinde er blevet vasket, hans sutsko, det skal jeg jo ikke helt kunne sige. Nu er jeg, beklager jeg, jeg hænger lidt skævt, men det er min tripod. Jeg håber ikke, I bliver sushi af det. Det her, det var sådan lige det, jeg ville vise med monteringen. Og jeg vil lige linke til allersidst her, så linker jeg lige til, hvad hedder det, til den der video med at sy sammen med maskesting. Den skal jeg nok lige linke til. Og hvis der så er andre monteringsting, I synes, og findes der ikke en video på det, så gør det da. Ja, eller det må komme an for en prøve. Det holder i vask, siger Elisabeth. Super. Super godt. Det var, jeg vidste, der var nogen, der vidste. Så vil jeg anbefale, at I klikker over på min YouTube-video, den, eller YouTube-kanal, og den linker jeg også til. Og så lige trykker på den røde knap, fordi så får I faktisk, hvis I har en Google-konto, så kan I gå ind og se, når jeg har lavet en ny video, og det gør jeg hver fredag, skal jeg skynde mig at sige. Og lige nogle gange, så kommer der lidt flere på en uge, det er lidt forskelligt. For eksempel nu her, mens der har været knitterlong, så lægger jeg jo den op i løbet af ugen, og så har jeg også, hvad hedder det, strikkebootcamp-promovering, så kommer der også lige sådan en video op. Men normalt, så kommer der bare én video i ugen, og det er altid en teknikvideo eller noget om strik. Og ja, jeg vil sige, der er mange guldkorn, og hvis man har ønsker til en video, så skriver man det bare til mig. Så laver jeg den, hvis jeg kan. Lige så godt sige det med samme, jeg kan ikke lave dominostrik. Så hvis der er nogen, der ønsker det, så må I få en anden til det. Det kan jeg ikke. Men jeg kan det meste. Tusind tak, fordi I har strikket med. Gruppen her, den bliver ved med at være åben. Jeg popper ind i ny og næ, og det kan også være, at jeg kommer ind med en, lille hej-hej-video, ligesom nu her, hvor man lige kan sidde og strikke lidt sammen. Og når jeg laver den næste, hvad hedder det, knitalong fra min ny eller fra bogen her, så bliver det også inde i den her gruppe her. Så hvis man har lyst til at strikke med der også, så bliver man jo bare herinde. Og hvis man bare synes, det er super hyggeligt fællesskab, bliv herinde. Og hvis man tænker, nå, det var det, og jeg behøver ikke at være i så mange Facebook-grupper, for man kan også være i for mange, det er jeg jo godt klar over. Jeg lukker mig også selv ud af nogen en gang imellem. Så kan man bare lukke sig selv ud. Og Mette, du siger tak for en hyggelig bootcamp, og hvis, eller hvad hedder det, knitterlong, og vi ses på bootcampen. Ja, det gør vi nemlig. Jeg har godt lagt mærke til, at der er rigtig mange af jer, at vi ses på bootcampen, der jo starter i næste uge 10. Er det næste uge? Ja, den starter i uge 10 om onsdagen. I kan godt se, jeg er helt rundt forvirret. Jeg har haft sygt barn rigtig længe, så jeg er sådan helt væk i alle dagene. Og Mia, du siger, det har været rigtig godt og hyggeligt. Tusind tak. Og Elsebeth siger, tak for god undervisning og inspiration. Velbekomme. Jeg håber ikke, at I synes, I mangler noget. Jeg ved godt, at jeg ikke har været inde og svare på alting i trådene, men der er blevet svaret af andre, så tænker jeg, at det er rigtig fint. Og Elna, hun siger, det har været super hyggeligt. Yes, og vi ses, og tak for nu. Og hvis I sidder og tænker, den der bootcamp, Mia, du venter til efteråret, det er også helt i orden. Det må man altså godt, fordi der kommer den jo igen. Men hvis man køber nu, skal jeg skynde mig at sige, så får man også efteråret med. Og hvis man køber ind på torsdag, så er der en bonus om at strikke med farver. For eksempel striber eller mønsterstrik. Sådan en ekstra bonus, man får, fordi man køber, inden jeg lukker ned. Jeg lukker ned den 1. marts kl. 20. Der er det ikke længere muligt at købe til bootcampen før igen til efteråret, hvor jeg slår den op igen. Og der bliver det muligt at købe, og der kommer også nogle bonusser. Så det er ikke, fordi man ikke får de bonusser, når man når dertil. Så der bliver mere knitalong med babystrik. Det kan du tro, Addy. Og det var dejligt at have dig med her. Du var en af de første, der købte bogen. Du forudbestilte den faktisk længe før, den var klar til tryk. Så du har ventet tålmodigt på mig. Oha. Og Elisabeth glæder sig til at følge med i bootcamp begge gange. Og Susanne, du er også klar. Og du er snart færdig med et par strømpebukser til dit mindste barnebarn. Ej, hvor godt. Det er jeg altså glad for. Og jeg har været super, super glad for den her gruppe. Og jeg, som sagt, den bliver ved med at være her.
så I kan bare gøre det hele i jeres tempo, og jeg kigger ind en gang imellem. Tusind tak, fordi I har haft lyst til at strikke med. Vi ses, og have det rigtig godt.